Polen blev besejret under 2. verdenskrig. Polen blev besejret under 2. verdenskrig. Ondskaben er blevet besejret. Ondskaben er blevet besejret. Ondskab hersker i dette slot. Ondskab hersker i dette slot. Hans arving vil herske over landet. Hans arving vil herske over landet. Min arving er opfindsom. Min arving er opfindsom. Jeg betragter ham som en opfindsom og positiv person. Jeg betragter ham som en opfindsom og positiv person. Vi håber, at du vil overveje vores anmodning positivt. Vi håber, at du vil overveje vores anmodning positivt. Læreren afviste elevernes anmodning om at omlægge testen. Læreren afviste elevernes anmodning om at omlægge testen. Jeg omlægger mødet, fordi jeg føler mig overvældet. Jeg omlægger mødet, fordi jeg føler mig overvældet. Han blev overvældet af papirarbejde. Han blev overvældet af papirarbejde.